I dag der vil jeg gerne give dig sådan et lille sneak peek af, hvordan det ser ud, når jeg går live inde i patentkurset. Den her live video her, den er optaget i vinters, hvor jeg havde online vinterstrikkeskole 2019 patent. Og vi har været i gang med at strikke patentbasis, og er nu på vej til at bevæge os over i at strikke patentøvet. Så derfor så starter vi for eksempel med et italiensk opslag, som der er en lidt mere øvet teknik i forhold til det med patentstrik. Og du får de første 30 minutter af den her 75 minutters lange live-lektion. Og inden vi er gået i gang, der har kursisterne fået et kompendie, hvor alt materialet har været i. Der er videoer til det hele. Og under den her video her, der kan du se helt præcis, hvad kompendiet det rummer for nogle forskellige teknikker. Og der er videoer på dansk til dem alle sammen, som jeg har lavet dem, som du kender dem her fra, hvad hedder det, her fra YouTube af. Og yderligere, så er videoerne en lille anelse længere, og en lille smule mere beskrivende, end de er dem, jeg har, der ligger gratis her. Fordelen ved live, det er jo, at det hele det er i realtid. Og det er også ulempen nogle gange, fordi det betyder også, at man lige skal vente lidt. Og du kan høre, at jeg har en livlig debat i gang med kursisterne. Og debattråden, den kan du ikke se, fordi det filmede vi via Facebook Live. Og når jeg så gemmer videoen på computeren, så forsvinder den der debattråd. Og jeg forsøger jo at læse alle spørgsmålene op, sådan så at kursisterne efterfølgende ved, hvad det er, jeg snakker om. For det er nemlig sådan, at alle de her live-videoer her, dem får kursisterne efterfølgende. Lige om lidt, der lukker jeg for tilmeldingerne til Online Strikkeskole 2020, og vi strikker jo patentstrik igen. Jeg lukker den 17. juli kl. 2, der lukker jeg for salg, så det er ikke længere muligt at købe plads. Og køber du din plads inden den 1. juli, så får du bonusmateriale 2 og 3. Og bonusmateriale 2, det er en kæmpe stor, lækker, blød kavle, altså opskriften på sådan en, hvor vi arbejder med to forskellige typer mønstre i patent. Et basismønster og et øvet mønster. Og til det øvede mønster, der følger der faktisk to ekstra lektioner, som der ikke indgår i jeres kursusmateriale. Så den er meget god at have med. Den tredje bonus, det er om at vælge garn til patent. Den første bonus, det var en, hvad hedder det, en ordbog, som jeg også omtaler i vinterskolen. I vinterstrikskolen, der fik de dem alle sammen, men her i sommerstrikskolen, fordi der er kommet en masse nyt på, og der er kommet en hel uge ekstra på, så har jeg ligesom trukket den ud, så den er kun en del af bonus. Nu skal I bare høre her. Klokken den er blevet halv, og vi er klar til at gå i gang. Nogle mere klar end andre. Så yes. I dag der skal du handle rigtig meget, hej Sheila og hej Susanne. Det skal handle rigtig meget om ind- og udtagninger. Og så havde jeg jo skrevet planen, der også handlede en lille smule om at slå op og lukke af. Hej Bettina, og takker i lige måde, og hej Inger. Ja, og hvad hedder det? Det her med ind- og udtagninger, der kan man altså få skabt sig nogle lidt sjove ting. Det her det er jo bare min meget lange strikkeprøve fra en gang, jeg har været ude og undervise i patent. Og jeg tror, at den har jeg lavet, da jeg har været på Tisvilde Højskole. Og en anden gang, hvor jeg har været ude og undervise i patent, det tror jeg faktisk også den her far, for det var et helt ugekursus. Så der kunne man nå noget, og jeg havde to hold, så jeg tror faktisk, jeg arbejdede på to forskellige. Så den her, det var sådan, den kom til at se ud, da vi arbejdede på det ene hold. Og den vender jo selvfølgelig sådan her. Vi sluttede herop, og den anden, den kommer til at se sådan her ud. Så har jeg været ude og undervise i en garnbutik, hvor jeg havde 6 stive timers patent. Og der kom prøven til at se sådan her ud. Det blev enormt lang. Og når den så er blevet så lang her, og jeg har haft tid til at strikke med, så er det jo fordi, det var en lille butik, hvor der ikke var helt så mange kursister. Og så betyder det, så kan jeg være rigtig meget med. Det er også rigtig hyggeligt. Det er ikke altid, det er sådan. Men sådan er det nogle gange. Og det var lige for at vise nogle af de her ind- og udtagninger. Jeg er for eksempel ret vild med sådan en som den her, der ligger lige her, hvor det næsten kan ligne sådan en lille blomst. Og jeg har den igen her. Sådan der. Det kan næsten ligne sådan en lille tulipan, den her. Så. Og så er der sket noget herude i kanten. Det sker der altid, når man laver en prøve og snakker samtidig. I hvert fald for mig. Og så her, prøv at se med den her igen. Herover der lukkede vi den til
til, til højre og til venstre, og så herover der lukkede vi dem bare, til venstre og til højre, og så ligner det næsten, den er centreret lukket. Så ikke helt 100%, men næsten. Og det var meget sjovt, det der med at arbejde med, og ligesom at prøve sig frem, og det var nemlig den indtagning, den blev simpelthen sådan et eksperiment. Så nej. Og Lærke har fået pludselig mavepine. Nå. Jeg var altså også tæt på, ikke noget, Leia, hun sov 2015, og jeg puttede 1915. Så jeg havde lige sådan sendt en sms til Michael sådan 5 minutter tidligere, inden hun faldt i søvn. Hey Michael, kan du komme og tage over, hvis det er? Det kunne han selvfølgelig godt, men ja. Så har jeg også sådan, fordi nu var det der nogle lange prøver, og så er der nogen, der har skrevet, skal alle mine prøver være så lange? Nej, det kan også bare være sådan nogle små dutter her, hvor man prøver lidt af. Sådan her tror jeg, den skal vende. Så det bestemmer man helt selv. Og nu vil jeg lige vise, at man kan noget mere med de her ind- og udtagninger. Men først så vil jeg lige vise et stykke glatstrikket patent. Og det her, det er ikke glatstrikket, helt almindeligt retstrikket patent. Og det her, det er helt almindeligt retstrikket patent. Og så er det bare blevet blokket helt vildt, eller spændt helt vildt ud, mens det har ligget og tørret. Og så får det her sådan meget åbne look. Og det her meget åbne look, det var faktisk, jeg har en købt trøje, som der har præcis det her mønster her. Og jeg har spurgt nok stort set alle, jeg kender, der strikker, om det er et mønster, de kender. Og ingen sagde ja. Og så er det gået op for mig, da jeg lavede den her prøve her, sidst jeg havde patentkursus, længere siden er det ikke, at gud, det var bare helt almindeligt basisret patent, der var spændt helt vildt ud. Og det var sådan en silke mohair bluse. Og ja, jeg har desværre ikke blusen mere, men nu ved jeg, hvordan jeg kan rekonstruere den. Så kommer det her, som jeg kalder blonde patent. Og jeg ved godt, at Nancy Marchand, hun kommer også på et eller andet tidspunkt med en bog om blonde patent. Og det er ikke den her type patent, der hedder bare brioche lace. Men det handler lidt om det, som både hende og Steven West laver med de der store huller, hvor man ligesom laver sine udtagninger og skaber et stort hul. Og så laver man noget mønster med sine indtagninger. Okay, og jo, det er simpelthen Petrine, hun skriver, om det er blevet strikket på tyk pinde. Det er det. Det er New Zealands lammeuld fra Filgulana. Den har fået nyt navn. Jeg kan ikke huske, hvad det nye navn er. Men det er sådan en relativ tynd garn. Og så har jeg strikket den på pind 5. Så jeg har strikket den på tykke pinde også, og så har jeg spændt det rigtig godt ud. Så det var faktisk godt, lige du spurgte mig det, fordi det var nemlig lige præcis det, jeg havde glemt at sige. Og så prøv at se her. Så har jeg strikket nogle ind- og udtagninger. Stadigvæk det samme, og jeg synes altså, det her, det bliver super interessant. Jeg ser for mig rigtig mange sådan sommerbluser i patent, der er strikket stadigvæk i uld eller mohair, men så bare på tykke pinde og blokket fuldstændig, eller spændt ud, som det jo hedder på dansk. Sådan så man får det her look. Nu skal jeg lige se, den skal vende. Nogle gange så er det svært at se forskel på ret og branche, men vi har den her. Prøv nu lige at se den her. Det er ligesom sådan en vineranke eller sådan noget. Og det er faktisk præcis den, som der også er lavet i kavlene. Og ja, så troede jeg jo, at jeg havde mine kavles her, fordi jeg havde dem med til Fanø. Det viser sig, at jeg nok måske har mistet dem, for jeg kan ikke finde dem. Så. Og Heidi, hun siger hej fra Grindsted. Steven West er fantastisk og imponeret meget af hans arbejde. Og du er meget imponeret af hans arbejde. Det er det. Han er helt fantastisk, og han har også gjort patentstrik til noget virkelig spændende og ikke så kedeligt. Så Heidi siger hej for Grindsted, og Henriette siger, at det ser vildt flot ud. Tak. Nu vil jeg lige læse et par af spørgsmålene op og svare på dem, som der har været herinde i gruppen. Og det ene, det er for Gråbrynke Hede, der spørger, hvordan måler man strikkefastheden i almindelig patentret? Hvor meget skal man strække ud? Når jeg vender kameraet her, så viser jeg lige, hvordan at man laver lige måler strikkefastheden. Og så spørger Trine, er det helt normalt, at der opstår huller? En fed udtagning. Ja, det er helt normalt, og jeg vil også vise her lidt senere, hvordan man kan lukke hullet lidt.
Mhm. Bum, bum, bum. Så skal jeg lige ned igen her, fordi så er der nogen, der har fået svar, eller har fundet deres svar, og så er der nogle boganmeldelser. Anne, hun har spurgt, om der er nogen råd til, hvis man gerne selv vil designe, hvad man så ligesom skal tage højde for. Og det, man skal tage højde for, det er, at man har helt klare mål på det, man gerne vil designe. Lad os sige, den sweater, så har man brystmålet plus, hvor meget mere vide, der skal til. Man har længden for ærmegab og ned, hvor lang den skal være. Man har besluttet, hvad det skal være for en type ærmer, og hvad strikkefastheden er rundt her. Og hvis det nu skal være med en raglandindtagning, så hvor langt er stykket med raglandindtagninger, og hvor meget skal man have taget ind, inden man når til halsen, så skal man ligesom have ganget og divideret det ud, afhængig af, om man strikker op fra eller ned fra. Og ja, med patentstrik skal man så strikke nogle gigastore prøver, fordi patentstrik vokser. Og det kan man også læse, når man læser rigtig mange opskrifter, så står der, din bluse vokser nok 4-10 cm, er der nogen, der skriver i forhold til, når du sidder og strikker den, og så når den er færdig, at man får den på. Og det er rigtigt nok. Det vokser ret meget. Jeg vil også sige, at de fleste, der laver designs i patentstrik, laver en, det jeg kalder en beta-version, altså en version, man ligesom strikker op og ser, går det her? Og er der noget, der ligesom skal justeres til? Og så laver de den rigtige opskrift og strikker den bagefter. Og jo mere uerfaren man er, jo flere beta-versioner, inden man er ved det endelige resultat. Så ja, det var lidt om det. Men det skal overhovedet ikke handle om at konstruere en svær her. Det var bare lige for at svare, at det handler om en rigtig stor strikkeprøve, at man nogenlunde ved, hvad man gør. Og så spørger Inge her, når vi nu skal til at arbejde med ind- og udtagninger, er der så en bedre teknik, hvis man for eksempel vil lave en kile i et par vanter? Og det kan jeg godt forstå, at Inge spørger om, fordi at Inge er også med over i medlemsgruppen, og der strikker vi jo vanter. Så det vil jeg gerne komme ind på her lige om lidt, når jeg vender, så vil jeg vise, hvordan man ligesom kan se med sine ind- og udtagninger. Og Inge, jeg går ud fra, at du næsten strikker dem ned fra her op, forestiller jeg mig. Så yes, så skal jeg lige til... Dyp, dyp, dyp. Under kompendiet er der nemlig også nogen. Hvordan kan det være, at man strikker kantmasken både ret på både ret og vrangsiden? Det er et godt spørgsmål, Pia. For jeg tror nok, at jeg har gjort det anderledes her, end jeg skriver det i kompendiet. Det er egentlig taget bare for at få noget, der ligger ude i kanten, der ser nogenlunde ud. Men nu vil jeg vise her, når vi slår op til den her, så vil jeg vise den kantmask, som jeg er mest glad for lige nu. Og det er jo, fordi jeg har arbejdet til noget andet, jeg laver, har jeg arbejdet rigtig meget med kantmasker. Og jeg tror faktisk måske ikke, at det er de kantmasker, jeg beskriver i kompendiet. Jeg er lidt i tvivl, når nu jeg lige læser det her spørgsmål fra Pia. Godt. Sådan der. Så er vi klar til at vende. Vi starter her med at finde en prøve frem, hvor vi kan måle strikkefastheden i. Og nu kan jeg jo ikke måle den, når det vokser. Det er simpelthen fordi, at patent det er sådan helt sindssygt elastisk. Og jo mindre prøven er, jo mindre stræk kan du se, der er på. Og jo større prøven er, jo mere stræk. Og det her stræk her, altså den patent kan give sig helt afsindigt. Godt. Og kantmaskerne, det er simpelthen bare i forhold til, hvad der er pænest. Jeg bruger aldrig kantmasker, når jeg skal sy noget sammen. Aldrig, for sammensyningen bliver ikke særlig pæn. Jeg bruger kun kantmasker, hvis kanten skal stå åben. Som for eksempel her. Hvis det nu skulle ende ud i at være et langt halsterklæde, eller hvad ved jeg. Det tror jeg ikke, din strikkeprøve behøver at ende ud i, men ja. Derfor. Når jeg skal måle strikkefastheden i patent, så gør jeg først sådan her med min strikkeprøve. Dyk, dyk, dyk. Sådan her. Og så ryster den lige lidt igen. Nu er den sådan nogenlunde afslappet. Sådan der. Og nu måler jeg jo bare 5 cm. Normalt vil jeg måle 10 cm, så den skulle være noget større. Så ja. Jeg griner lige lidt, fordi at Henriette, hun er i kompolage med en kat. Godt, så ligger jeg med centimetermål her.
Og så havde jeg jo sådan et fint syskrin her før, fordi nu vil jeg vise noget, der er en lille smule smart, når man skal måle noget. Se her. Sådan der. Jeg sætter en nål her, lige før masken. Sådan der. Og så måler jeg 5 cm hen. Og lad os forestille os, at jeg i virkeligheden målte 10 cm, ikke? Sådan der. Den kommer så til at være lige her midt i en maske. Så det her, det er en patentmaske. Det er retmasken. Vrangmasken er den næste. Det var 2, 3, 4, 5, 6, 7 og en halv. Maske på 5 cm. Så det var mange masker, den her, den er på 5 cm. Når jeg så skal ind og måle min pindehøjde, så gør jeg det samme igen. Så sætter jeg lige her. Det var nulpunktet. Og så måler jeg lige 5 cm ned. Det kan jeg knap nok. Så her tager vi bare 4 cm. Forestil jer igen, at det er 10 cm, for det er det bedste at måle. Så tæller jeg 1, 2. Jeg tager den lige lidt højere op. Den sidder her. Og så det her, det er den første maske. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 masker. Men nu er det jo sådan, når man strikker masker i patent, så hele den her maske her, den tæller jo først, når man har strikket 2 pinde. Altså en pind, hvor man laver patent på den ene maske, og en pind, hvor man laver patent på den anden. Og hvis man strikker rundt, som vi kommer til senere, så er det en omgang med patentret og en omgang med patentvrang. Før tæller den ligesom ikke. Så når du strikker din pinde, så kan du altså ikke tælle, at du strikker hen i den ene ende, så du strikker en pinde, så strikker du hen i den anden ende, så du strikker 2 pinde. Nej, så du strikker pinde 1A og pinde 1B. Pinde 2A og pinde 2B. Og så er det ligesom på den måde. Så du har faktisk strikket det dobbelte antal pinde, eller du har i hvert fald været hen og vende det dobbelte antal gange af, men du tæller dem sådan her. Og i nogle opskrifter, afhængig af, hvordan man skriver sine opskrifter. For der er jo ikke nogen regler for, hvordan man skal skrive opskrifter, desværre. Så er der nogen, der skriver hver pind, altså pind 1A, det er pind 1, og pind 2B, eller pind 2, eller pind 1B, det er pind 2. Sådan så, at man siger, alle pindene ligesom tæller. Det er bare ifølge patentdronningen, Nancy Marchand, ikke sådan, man tæller. Så, men altså, en pind af 2 pinde. Giver det mening? Eller er det fuldstændig vullapyk lige nu? Jeg afventer lige at se, om det er fuldstændig vullapyk, inden vi går videre til det næste. Jeg får en masse tomler op, så jeg går ud fra, at det betyder, at det ikke er vullapyk. Det er godt. Så det var lidt om strikkefastheden her, så må jeg hellere lægge de her nåle her ned på plads. Sådan der. Godt. Ja. Og det er bare sådan en lille far Marks og Kattens. Jeg engang har fået noget reklamegave. Det er altid godt. Så pakker jeg lige mit centimetermål igen. De 9, du talte, det er så 18 i alt. Ja, det er 18 pinde i alt frem og tilbage. Lige præcis, Sofie. Så, ja. Men når jeg så tæller dem her, og de tæller som 9 pinde, ikke som 18 pinde, fordi at når man tæller og skal måle op, med mindre at strikdesigneren i sin opskrift har skrevet noget andet, og det forstår jeg godt er super, super forvirrende. Så, ja. Jeg siger sådan, for jeg lige selv har hjulpet en med at læse en opskrift, hvor det stod sådan beskrevet, det havde jeg ikke set før, fordi at, ja. Jeg læser mest bare Nancy Marchand, og så en, der hedder Mercedes et eller andet, som jeg også har linket til herinde, og så Stephen West, og de tæller jo alle sammen på den her måde. Så godt. Og Mette siger tak for svaret. Det var godt, Mette. Yes. Så tror jeg, så har vi det på plads. Nu vil jeg lige starte med at slå masker op med et italiensk opslag. Og hvad hedder det, med en to opsætningspinde. Så det jeg gør først, det er, at jeg lægger min pind ned sådan her. Og det her, det er også i kompendiet.
Sådan der. Så i stedet for, at man normalt går under her, så tager man skiftevis under den ene, under den anden, og man fører ligesom garnet sådan ovenover i sådan en slow-mo slyngebevægelse. Se, det var en retmaske, en vrangmaske og en retmaske. Den ligger godt nok drejet på pinden. En vrangmaske. En retmaske. En vrangmaske. En retmaske. En vrangmaske. Og en retmaske. Og en vrang. Så skal jeg lige se her. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14 og 15. Når jeg har lavet den sidste maske, så kan man lige give den sådan et lille ekstra twist her. Jeg har jo skiftvis slået op til en ret og til en vrang med det her, der hedder italiensk opslag. Det kalder vi det i hvert fald her i Danmark og i England og sådan nogle steder. Italienerne aner så ikke, hvad vi snakker om. Så. Og så nu vil jeg vise her med en opsætningspind. Og jeg gør det måske en lille smule anderledes, end hvad jeg gør i kompendiet, fordi at, det er mere end 14 dage siden, jeg har skrevet kompendiet, og at jeg lige nu sidder og arbejder med noget patent, hvor jeg er ved at prøve noget nyt af. Så nu lærer I måske noget nyt. Og så skal I bare tænke, begge dele er rigtige. Det er to forskellige måder. Så. Og det er også derfor, at de her live her, de er gode at have med. Jeg løfter, lægger garnet foran pinden her, løfter masken løs af. Med, altså ikke op på pinden endnu. Strikker drejet ret. Løfter løs af. Vrang løs af. Drejet ret. Og man kan næsten se på maskerne, når man kigger på dem, ikke? Åh, den her, den har sådan en lille boble her. Det må være en vrangmaske. Den her, den har ikke nogen boble. Det må være en retmaske. Sådan der. Så jeg løs af her med garnet holdt foran, ind mod mig selv. Og ret løs af. Eller ikke ret løs af, drejet ret. Løs af med garnet ind mod mig selv. Drejet ret. Garnet løs af. Med garnet holdt ind mod mig selv. Sup. Sådan der. Og whoop. Og så på den sidste vrangmaske her. Der er jeg rimelig sikker på, at jeg i kompendiet strikker den vrang. Men jeg har fundet ud af, at man sagtens kan løfte den løs af. Og bare vende arbejdet. Sådan der. Og nu. Fordi den her, det var den, der kom løs af til sidst. De skal så strikkes nu, alle de her løs af masker. Så nu er det dem, vi strikker. Men stadigvæk ikke patent, stadigvæk opsætning. Så garnet løs af. Og igen bare med garnet her ind imod mig selv. Sådan der. Og garnet vrang løs af foran. Sådan der. Nu vil vi være ved vejs ende her. Ta-ta-da. Og den sidste her, det var jo en retmaske, og den strikker jeg. Sådan. Og så kan jeg lige stramme lidt her i min opslagssnor. Sådan der. Så havde jeg mit patent opslag. Og nu, fordi den her, den starter og slutter med en vrangmaske, så er det her min vrangside. Og så gør jeg jo det nu her, at når jeg strikker kantmasker, så løfter jeg dem bare vrangløs af på vrangsiden og strikker dem begge to ret på retsiden. Og jeg er gået i gang med patent. Det er den helt store kattedebat, der er i gang. Jeg er jo også kattemenneske. Så. Sådan der. Så det er patent, jeg er gået i gang med nu. Det kan I jo til hudløshed. Og så er det jo min sidste maske her. Den tager jeg løs af med garnet hold foran arbejdet, for jeg er på vrangsiden.
Når du siger opsætning, er det så kun til patient, eller er det sådan, du sætter op? Hvis jeg skulle strikke en ret, en vrang rib, kunne jeg også gøre det her, hvis jeg gerne vil have den her runding hernede rigtig rund og fin, men jeg kunne også gå direkte i gang med at strikke, og det kan du også i patent. Men opsætningen her, den gør, at der ligesom sker sådan en hulning, fordi man løfter nogle masker løs af. Det kan vi se her, når vi er nået lidt længere frem. Så på randsiden, der strikker jeg kanten, altså første og sidste maske ret. Så har vi igen i gang her med patent. Nu er det rigtig patent, og jeg er nødt til lige at strikke et par pinde, inden jeg kan lave en udtagning. Bare lige for at nå et lille stykke op i strikketøjet. Sådan der. Sidste gang, der var der nogen, der spurgte i forhold til sådan noget patent på engelsk og sådan noget der. Jeg havde jo lidt sådan, ikke en 100% fyldestgørende strikkeordbog liggende, men det har jeg. Nu strikker jeg den her ret, og jeg har gået og tænkt hele ugen, siden vi var sammen sidst. Og skal jeg lægge den op i gruppen, eller skal jeg tage penge for den? Hvad skal jeg gøre? Og dem, der købte sidste år, eller sidste sæson, der var der nogen, der fik med gratis, fordi de købte inden en vis dato, og vil de så føle sig snydt. Så er noget frem til, det ved de ikke, fordi at, de har fået en masse andet godt med. Det jeg gør, det er, at jeg lægger den ind i et modul, eller jeg lægger den ind under debatten. Jeg lægger den ikke ind i et modul, men ind under debatten, og så fastgør jeg den som meddelelse. Og så spørger Inge, er italienske opslag, er det for runding i starten, eller er det en anden årsag? Det er simpelthen for at få den her, det her, som jeg også kalder et ribopslag, som der så også kan bruges til patent, som der så også hedder et italiensk opslag. Sådan så det ligner, der ligesom ikke er nogen opslagningskant. Sådan her ser den ud. Jeg strikker to pinde patent mere, og så laver jeg en udtagning. Så under debatten, der kommer den til at ligge, og jeg lægger den op i morgen. Så har jeg besluttet mig til, at den får I. Og i den, der er der nederst på siden, sådan at man kommer videre til et spørgeskema. Og det er simpelthen bare sådan et Google-spørgeskema, jeg har lavet. Det er simpelthen, hvis man støder på et engelsk patentord, som der ikke er med, så kan man stille spørgsmål der, og så efter noget tid kan det være, at der kommer en opdatering til den. Så ja, godt. Sådan der. Og så lige en pind mere. Så Inge, den her, den kan også bruges på en ribkant for eksempel. Hvis man nu for eksempel strikker en almindelig rib i et par vanter, Inge. Sådan der. Mette, hvad betyder det, at du gør det så fast som en meddelelse? Har det nogen betydning i brug? Nej, det er simpelthen bare, at jeg linket det er til Dropbox, og jeg laver det inden, jeg skriver et opslag med et link i, og så laver jeg opslaget som en meddelelse. Det er fordi, jeg kunne ikke lige finde ud af, hvis det skulle ligge under modul, og så skulle det ikke ligge under modul 1. Og det passer heller ikke rigtig ind i modul 2, og skulle man så lave et modul 3, hvor der ikke var noget undervisning, det gav ikke helt mening. Så det var derfor. Ja, og Kirsten, hun vil øve sig i den her, det kan jeg godt forstå. Og jeg vil sige, at hvis man nu slår op og lukker af til alle sine små prøver, i stedet for at strikke sådan en monster lang en, som jeg har gjort, så kan man virkelig øve det her opslag her. Så. Yes, så er vi på rettiden, og nu skal jeg snart lave en udtagning. Og jeg laver to udtagninger. Prøv nu at se her. Jeg har stødt på et mønster, hvor der står, at det er ribstrik. Er det det samme som patent? Nej, ribstrik, det er slet ikke det samme som patent. Det er en ret, en vrang. Henriette, det går ikke, at du både strikker og følger med. Nej, du er nødt til bare at se med. Sådan her. Nu laver jeg min første udtagning, og herover der laver jeg en udtagning, der har et hul. Prøv at se her. Der siger jeg simpelthen, ind i, altså jeg strikker ret ind i, beholder den på, slår om pinden, og stikker ret ind i igen. Sådan der. Der kommer et helt tydeligt hul der. Så strikker jeg lige
herhen til. Så laver jeg en her, hvor der ikke kommer et lige så tydeligt hul. Sådan der. Det er, ret. Og så slår jeg om, og så strikker jeg drejet ret. Og den der drejet ret, den er altså for at lukke hullet. Men den giver en lille nup her i midten, vil jeg sige. Så den bliver altså ikke usynlig. Og Sofia siger, okay, så kan det jo gå helt galt. Så jeg skal kunne kende forskel på de to masker. Lige præcis. Og Heidi siger, er der en aflukning, som matcher? Ja, og det var jo meningen, vi skulle lave den her i aften, indtil det gik op for mig, at jeg har taget nålen ind i stuen, fordi ungen hun skulle lære at sy perler på en tråd, og så har jeg glemt at lægge den tilbage. Og nu er den pakket sammen med alle de der perler der. Og jeg tænker, så troede jeg, havde en liggende her på bordet. Det har jeg ikke. Så min plan B til den her aflukning her, det er simpelthen, at det er det, vi starter med på næste live. Og så ligger den også i kompendiet, skal jeg skynde mig at sige. Så nu er jeg på min vrangside her. Så, men I skal nok få den med, og I skal også nok få den i virkelig slow-mo. Fordi den er rigtig god at kunne. Og ikke særlig svær i virkeligheden, hvis man har øvet sig lidt i sådan nogle syde aflukninger. Sådan der. Røp. Prøv at se, nu er jeg inde ved den her, udtagning her. Så er omslag, og så strikker jeg bare den midterste maske ret. Man kommer altid til, hvor man sådan tænker, der er et eller andet galt her, men så er det fordi, man har taget ud. Og så siger Kirsten her, vil du anbefale, at man altid slår op med italiensk til patent, eller er der andre opslagsmetoder, som passer? Ja, man kan slå op med en helt almindelig en ret, en vrang rib. Hvor man bare slår op med krydsopslag, ligesom man ellers ville gøre. Man kan slå helt almindeligt op og lave en rullekant, og man kan også slå helt almindeligt op og bare gå i gang. Nu skal jeg lige prøve at se her. 2 sekunder. Jeg skal lige tjekke, at vi stadigvæk er her. Det er vi. Godt. Se nu lige her. Jeg laver lige en test her. Yes, godt. Prøv at se. Jeg var lige ved at afslutte herfor. Hernede, der har jeg bare slået op med en helt almindelig opslagning. Så prøv at se her. Det er bare helt almindelig krydsopslag. Det kan man altså sagtens, og så bare strikke patent derudaf. Det er jo på ingen måde grimt, synes jeg. Jeg synes, det her det er fint. Jeg synes, det her det ser ud, ligesom når man køber en trøje, fordi det ligner maskinstrik. Og, skal jeg lige prøve at se her. Jeg kan også godt lide at gå i gang, sådan som man bare strikker nogle pinde ret, inden man går i gang med sin patent, sådan så ligesom har sådan en naturlig kant her. Så der er lidt forskellige. Så kan jeg lige lægge den røde her væk igen. Godt. Sådan der. Mette, du glæder dig til at se min version af italiensk aflukning, da din den bliver for stram. Ja. Jeg har i hvert fald et tip til, hvordan den ikke bliver for stram. Det skal jeg skynde mig at sige.